grunden til, at jeg valgte receptionistuddannelsen, det er, fordi jeg elsker at give mine gæster den bedste service, og jeg elsker at give dem en unik oplevelse og gøre det mest nemt for dem. Jeg har blandt andet også været ude at rejse meget, og jeg har altid elsket atmosfæren, når man er ude at rejse på hotellerne, og jeg tænkte, at det var i hvert fald noget, jeg skulle udforske. Opbyggelsen af uddannelsen den er meget forskellig. Man kan tage den på flere forskellige måder. Jeg valgte at tage den på International Business College, der tog mit grundforløb, og det tager cirka omkring 6 måneder. Og så var jeg derefter i praktik og skulle finde mig en elevplads, som var i 2 år. Noget af det, jeg elsker allermest med mit arbejde, det er, at vi både har konferencegæster og vi har privatgæster. Og det gør, at vi skal tilpasse os den enkelte person. Og noget af det, jeg synes, der er mest udfordrende på jobbet, det kan være, at man møder ind. Og vi har selvfølgelig vores almindelige arbejdsopgaver, men der er altid noget, der kommer uforudseligt. Det der er gæster, vi har noget med at gøre, og derfor skal man hurtigt være klar til at være omstillingsparat. En af de andre ting, jeg elsker ved uddannelsen og det her fag, det er, at jeg møder så mange forskellige kulturer. Jeg møder fra hele verden af, og jeg er nødt til at tilpasse den her service til den her specifikke gæst. Og på den måde udvikler jeg også mig selv, både fagligt og også socialt. Jeg synes i hvert fald, at man skal overveje at tage receptionistuddannelsen, hvis man kan lide at arbejde med mennesker, og man kan lide at yde en god service. Hvis man vil have mulighed for at måske kunne arbejde i udlandet, så er det også en rigtig god uddannelse. Så jeg synes, hvis man er service-minded og godt kan lide at møde nye mennesker, og man er klar til at tage noget ansvar, så er det den helt rette uddannelse for en.